Forestil dig, at du glemte at slå af strømejerne. Vanligvis udløser det et anfald af panik, men nu forestil dig noget andet. Du åbner en app på telefonen, ser, at jernet faktisk står på, og med et enkelt tryk kobler du af strømmen i den stikkontakten. Angsten forsvinder og bliver erstattet af en følelse af rolig kontrol. Men hvad om huset kunne gøre dette uden din kommando? Selv føle din nærvær og forudse dine ønsker. I dag skal vi dra på en stille, smart rejse gennem et hus, som lever sit eget liv, slik at dit liv kan blive roligere. God kvæld, kære ven. Det er på tide at lægge alle bekymringerne fra den svindende dagen til side. Sæt dig godt til rette i lænestolen din. Lad skuldrene slappe af, og pusten blive jævn og rolig. Vi skal på sin rejse, men vi trænger hverken kufferter eller billetter. Vor vandring begynder akkurat her, i den varme auraen til rummet dit, der skyggene fra det mygge lyset danser på væggene, og kvælden langsomt dør ud uden for vinduet. Vi skal udforske det mest hverdagslige, det mest intime rummet, hjemmet dit. Men vi skal åbne det fra en ny, fantastisk side. I dag skal vi berøre det stille, usynlige livet, som allerede pulserer i væggene, dvæller i stikkontakterne og svæver i selve luften. Et liv, som gemmer sig i kobberledninger og kramfliser, og som tålmodigt venter på bare dit stille tilladelse til at vågne. Lad os begynde rejsen hvor ved begyndelsen, ved det øjeblikket, da denne ideen først, som et fjernt lynedslag på nattens horisont, oplyste fantasien til drømmere og ingeniører, før væggene vore lærte at høre, og lyset at tilpasse se vort humør, herskede det en anden, på sin måde vakker, stilhed i verden. En mekanisk stilhed, tager dig mentalt tilbage til år 1975. Se for dig interiøret i en typisk stue fra den tiden. Det varme skjæret fra glødepærer falder på kunstig fløjelsmøbel. Udenfor er det parkeret en bil med runde skærmer, og i hjørnet står en fjernsynsapparat med en buet, en liten skærm. Verden er bare begyndt at komme se efter oliekrisen. Personlige datamaskiner er science fiction, og ingen futurister våger engang at drømme om det World Wide Web. Og netop i denne epoken, i Skotland, bliver en teknologi født, som var forud for sin tid med 10 år. Den fik et besked teknisk navn, X10. Dets genialitet var like enkel, som den var revolutionerende. Ingeniørerne foreslog ikke at trække nye kabler, men at gøre det allerede eksisterende elektriske anlægget til husets nervesystem. Se for dig de samme kobberledningerne, som gemmer sig i væggene dine. I 10 år har de bare været stumme ledere af energi. Men når forestil dig, at på dem, oven på den vanlige vekselstrømmen, kan man sende bittesmå, kodede informationsimpulser, sande kommandovisk. Du trykkede på en knap på en liten plastfjernkontrol i stua, og dette signalet, som en liten bæk, løb gennem alle lejlighedens ledninger, for at finde sin stikkontakt på soverummet og beordre den, slå på bordlampen. Det var som magi. Huset dit havde for første gang fået et samlet nervesystem. Det blev levende. Men, som altidlig magi, var den skør. Dette usynlige kommandonettet var sårbart. En hver kraftig apparat, en summende støvsugermotor, et køleskab, som slog sig på, skabte en skikkelig storm i netværket og overdøvede disse ømfindtlige, knapt hørbare hviskende. Signaler gik tabt, lamper kunne blinke tilfældigt, og kommandoer brugte nogle gange hele 2 til 3 sekunder på at nå sine mål. Systemet X10 forblev en vakker,
Men ufuldkommen legende, en lidenskab for tekniske romantikere, alkymister inden elektronik, som i sine garager blandt loddebolter og tindspoler prøvede at puste liv i en ulydig mekanisk golem. Det var husets første, klodsete pludring, og denne pludringen var dømt til åstilne i mange år. Verden accelererede, mobiltelefoner dukkede op, datamaskiner blev personlige, og internet koblede sammen kontinenter, men hjemmene hvorfor blev samlinger af adskilte, stumme apparater. De eksisterede hver i sit eget univers, uden at kommunicere med hverandre. Denne epoken med digitalt babylonisk sprogforvirring varede til 2014, da selskabet Amazon præsenterede verden for en liten, elegant cylinder af mattet plast. Den hed Alexa. Dette var ikke længere bare en gadget, det var en bro. Den korteste og mest naturlige broen. Man kan tænke sig, en bro, bygget af den menneskelige stemmen. Husker du det næsten surrealistiske øjeblikket, da du for første gang snakkede til en tilsyneladende tomt rum, da ordene dine, som vanligvis løser sig op i luften sporløst, pludselig fik magt. Alexa, slå på lyset, og etter en brøkdel af et sekunds stilhed, da mikrochips tusindvis af kilometer under dag forvandlede lydbølger til kommandoer, tændte lyset, lydig. Dette var magi af en ny orden, åbenbar magi, enkel og intim. Huset reagerede ikke bare på handlingen din, det svarede på din intention. Det hørte ikke bare lyden, men meningen. Og selvom de første dialogene var fulde af morsomme misforståelser, og den kunstige intelligensen nogle gange mindet om et flittigt, men klodset barn, var dette en begyndelse. Begyndelsen på det store forsoningen mellem den menneskelige stemmens varme og gramflisens kalde logik. Fra dette øjeblikket blev den stille revolutionen ikke længere bare noget for entusiaster. Den kom ind i stuen, hvor for bliver der for altid. I de tidlige dage af det smarte huset, da de første entusiasterne prøvede at få apparaterne sine til at kommunicere, opstod en situation, som påfaldende mindet om babylonisk sprogforvirring. Se for dig en stor international flyplads, der hver passager snakker sit eget sprog, og værtinderne ikke har en fælles ordbog for at forstå forespørgslerne deres. Slik så verden af hjemautomation ud for ikke længe siden. En smart pære fra en producent snakkede sproget Zigbee, et raskt, økonomisk sprog, perfekt for at sende korte meldinger mellem enheder. En bevægelsessensor fra et andet selskab brugte Z-Wave-protokollen, et like effektivt, men helt andet sprog, med sin egen grammatik og syntaks for kommandoer. Og Wi-Fi-enheder kommunicerede på sit eget, mere universelle, men energikrævende dialekt. Denne sproglige splittelsen skabte en usynlig, men mærkbar barriere. At købe en ny enhed blev til en kompleks forskningsproces, ville den vende sig med det allerede eksisterende økosystemet. Ofte endte fantastiske, teknologisk avancerede gadgets op som stumme i et bestemt miljø, som en raffinent poet, som havner i et selskab, som ikke forstår morsmålet hans. Brugerne måtte installere mange forskellige oversættere, specielle hubber og broer, som bare delvis løste problemet, og lad til kompleksitet og potentielle svagheder i systemet. Men i hver babylonisk historie dukker det før eller senere op en drøm om et fælles sprog. I den smarte husets verden blev denne drømmet protokollen Matter. Dens fødsel mindet om sammenkaldingen af et stort lingvistisk koncil ved samme bord samlede teknologigiganter. Apple, Google, Amazon,
Samsung og mange andre selskaber, som tidligere ofte konkurrerede med hverandre. Sammen jobbede de med at skabe en universel ordbog, et fælles sprog, som enhver moderne smart enhed kan forstå uafhængig af producent. Teknisk set er Matter ikke helt et nyt sprog. Det kan sammenlignes med teknologiverdenens Esperanto, nøje gennemtænkt, logisk og enkelt at lære. Det bruger allerede eksisterende radiofrekvenser, inkluderet Wi-Fi og Thread, men lægger en fælles kommunikationsstandard over dem. Se for dig, at alle enhederne dine endelig har fået en fælles ordbog og grammatik. Når du køber en ny smart stikkontakt, trænger du ikke bekymre dig for, om den er kompatibel med økosystemet dit, hvis det er Matter-logoen. På æsken vil den garanteret forstå kommandoer fra enhver anden enhed med samme mærke. Hvad som er specielt vigtigt, er, at Matter sikrer ikke bare kompatibilitet, men også øget sikkerhed. Hver enhed går gennem en streng certificeringsproces, og al kommunikation beskyttes med ende-til-ende kryptering. Det er som om alle deltagerne i samtalen ikke bare forstår hverandre, men også trygt kan bekræfte hverandres identitet. Interessant nok afskaffer Matter ikke de gamle protokollene fuldstændig. Tvært imod. Mange håber optræde nå som ambassadører. De forstår både Matter-sproget og lokale dialekter som Zigbee eller Seedwave, og oversætter kommandoer flyttende mellem forskellige verdener. Dette skaber en unik kontinuitet mellem generationer. De gamle enhederne dine bliver ikke ubrugelige, men integreres organisk i det opdaterede økosystemet. Med opkomsten af Matter har det smarte huset endelig sluttet at være en samling adskilte gadgets og begyndt at forvandle sig til en helhetlig, velkoordineret organisme. Dette var et vendepunkt, et øjeblik, da teknologien virkelig begyndte at jobbe for brugeren og ikke tvang brugeren til at tilpasse sig dens lyster. Og som enhver god samtale, som begynder med at etablere et fælles sprog, gik denne kommunikation gradvis over til mere komplekse og interessante emner, til husets evne til ikke bare at lytte, men også at forudse, ikke bare at udføre kommandoer, men også at foreslå løsninger. Men om det i vor næste akt, hvis man tænker sig, at kommunikationsprotokoller er sproget til vort smarte hus, så repræsenterer nervesystemet noget mye mere komplekst og raffinent. Vi bevæger os jævnt fra enhedernes enkle evne til at kommunicere til deres fantastiske evne til at føle, huske og, som det kan virke, næsten tænke. Denne rejsen går fra elementær respons til en dyb, næsten intuitiv forståelse, lig levende organismer, som udvikler sig fra enkle reflekser til komplekse adfærdsmønstre. Se for dig den gamle, gode aftrækkeren med snoren, som hang i entréen til et landligt hus. Du trak i den roflettede snoren, hørte et mygt klik, og lyset tændtes og kastede skygger på væggene. Dette var en tid med enkel, mekanisk reaktivitet, en direkte, ukompliceret årsag-virkning-forhold, der handlingen din var den eneste og umiddelbare årsagen til reaktionen. Så kom de første programmerbare mekaniske timerne for stikkontakter, klumpete, med en roterende skive og stikkende pinder. Du stillede dem ind manuelt, og de kunne slå på en bordlampe til en bestemt tid og skabe en illusion af, at nogen var hjemme i en tom lejlighed. Dette var allerede et skridt fremover, men det var fortsat en blind, tankeløs automatisering, uden fleksibilitet og kontekstforståelse. Den vidste ikke, om det var helg, om du kom tilbage fra ferien tidligere end planlagt, eller om du bare sat længe på jobben. Den virkelige revolutionen
stille og næsten umærkelig, begyndte med ankomsten af prædiktiv analyse, selve hjernen, som forvandler en samling smarte enheder til en helhetlig, levende organisme. Hvordan fungerer den? Svært gradvis, mygt og upåtrængende, som den første snøen, som dækker jorden med enkelte fnug, som til slut smelter sammen til et hvidt tæppe. Først er systemet i en respektfuld, tålmodig læringsmodus. Det, som en stille, opmærksom observatør, begynder at lægge mærke til mønstre, de fineste strukturer i hverdagslivets væv. Det registrerer ikke dine personlige samtaler og spionerer ikke på dig i bogstavelig menneskelig forstand. I stedet noterer det sig rytmene, musikken i din tilværelse, det præcise øjeblikket, når den knirkende indgangsdøren oftest kundgør, at du kommer hjem fra jobben. Den specielle nuancen af varm ravlys, som du sætter på de smarte lampene i stuer på lange vinterkvælder. Den knappe mærkbare pausen mellem, at du slår af fjernsynet og at hovedlyset på soverummet slukker. Til og med det, at du, for eksempel, en halv time tidligere i helgene går bort til kaffemaskinen, og den allerede summer mygt, og forudser din tørst etter aromatisk espresso. Hvert sligt mikroskopisk hændelse er et datapunkt, et enkelt stryk i et stort maleri. Systemet samler disse millionerne af usynlige punkter, ikke som en påtrængende indtrænger i privatlivets fred, men som en taktfuld, hengiven butler, som studerer herrens vaner og rytmer, for at forudse hans ønsker, før de bliver udtalt. Det leder ikke etter årsagssammenhænger, men etter korrelationer, statistiske sammenhænger, som forståelsen fødes fra. Og så etter nogle dage eller uger med denne stille studeringen, gør systemet et kvalitativt sprang. Det går fra passiv observation til proaktive, næsten omsorgsfulde handlinger. Det venter ikke længere på din eksplicite kommando. Dette er selve øjeblikket, når den teknologiske magien bliver virkelig usynlig og løser sig op i selve stoffet i livet dit. Du har ikke engang rukket at tage af dig frakken, etter at have trådt over dørstokken, mens nøglen sitter fast i låsen. Før det tænder se et varmt, men ikke for stærkt lys i entréen. Akkurat slik du ligger etter en lang dag. Det træffer ikke de slitne øjnene, men sprer bare mørket mygt. Du sagde ikke et ord. Du tog ikke engang telefonen ud af lommen. Huset bare følte din nærvær gennem en sensor på døren og et bittesmalt hop i wifi-signalet i telefonen din, og forstå, at akkurat nå trænger du netop dette, en jævn og ikke brå overgang fra den ydre verden til den indre. På samme tid har den smarte termostaten, som i ukevis har lært af dine daglige, næsten rituelle justeringer, allerede begyndt at forberede den perfekte temperaturen på badet til det tidspunktet, når du, ifølge dens beregninger, vil tage en douche. Den ved, at du liker, at det er lidt køligere før læggetid, og den smarte vandkorken, som lader mærke til gennem et kamera med datasynt, som ikke tager op, men bare analyserer bevægelse, at du vågnede og strakte dig etter telefonen, og deretter gik mod køkkenet, har allerede begyndt at varme op vandet stille til din favorittemperatur for morgenkaffen. Ikke til kogepunktet, men til netop de 96 graderne, som fremhæver smagen af netop din kaffebønnesort. Dette er selve proaktiviteten, den højeste, næsten filosofiske form for tjeneste fra et smart hjem. Det slutter at være et værktøj, som må styres, en knap, som må trykkes på. Det bliver en partner, en stille ledsager, som deler bekymringerne for din daglige komfort på C.
Det tager på sig byrden af utallige mikroafgørelser og frigør din opmærksomhed, din mentale energi til noget vigtigere, til kreativitet, til samvær, til det at bare være. Og dette skaber en dyb, underbevist følelse af ro og selvtillid, som er vanskelig at beskrive med ord. Det er en følelse af, at de små tingene, baggrundsstøjen i livet, er taget vare på. At hjemmet dit ikke bare er et ly for uværet, men et levende, pustende, responsivt rum, som kender dig, husker dine præferencer og utrættelig, stille, stræber efter at skabe det perfekte, personlige miljøet for dig. Dette er et subtilt, men ekstremt kraftigt paradigmeskifte fra at leve i et hus til at leve med et hus i en harmonisk, ordløs symbiose. Hvis hjernen i det smarte huset lever i algoritmer og skybaserede beregninger, så er dets sanser, dets nerveender, spredt over hele boligen din. Dette er sensorernes og detektorernes verden, bitte små, næsten umærkelige enheder, som konstant lytter, følger med og lugter på tilstanden i hjemmet dit, og skaber dets digitale dobbeltgænger i sandtid. Dette er den usynlige arkitekturen, som forvandler beton, træ og glas til en levende, responsiv organisme. Se for dig, at du går ind i et rum, og lyset tændes af sig selv. Dette virker som et enkelt mirakel, men bag det ligger et komplekst arbejde med passive infrarøde bevægelsesdetektorer, PI'er. De ser dig ikke i bogstavelig forstand. I stedet fanger de op de mindste ændringerne i infrarød stråling i rummet. Kroppen din, som ethvert varmt objekt, afgiver usynlig varme. Når du, i bevægelse, krydser detektorens synsfelt, registrerer den denne svingningen i varmefeltet, og kredsen lukkes. Mere avancerede radarsensorer, som teknologien Google Sorli, fungerer endnu finere. De sender lavenergiske elektromagnetiske bølger og analyserer deres refleksion. De kan ikke bare opdage nærvær, men også skille mellem om du sover eller er vågen, fange op pusterytmen din og til og med hjerteslag, alt uden at kræve hverken kameraer eller bærbare enheder. Det er som om en flaggermus ser i fuldstændig mørke ved hjælp af ekolokalisering og skaber et lydbillede af rummet. Men det smarte huset føler ikke bare dit nærvær. Det føler selve sjælen til boligen din, dens atmosfære. Multisensorer, gemt i uanselige hvide æsker på væggene, overvåger kontinuerligt husets vitale tegn. Temperatursensoren ved, at det har blivet køligere i stuen, fordi kvælden har sænket sig udenfor, og den kan bede termostaten om at øge temperaturen lidt. Fugtighedssensoren lægger mærke til, hvis luften bliver for tør i fyringssæsonen, og kan starte luftfugteren, slik at slimhinder og hud ikke skal tørke ud. Luftenkvalitetssensoren, VOC, er en elektronisk næse. Den fanger op flygtige organiske forbindelser, lugter fra matlaging, fordamninger fra møbler og bygningsmaterialer, til og med utonnet karbondioxid. Når koncentrationen af CO2 øger, betyder det, at rummet er dårligt ventileret, og du kan føle dig træt og ud af standen. Til at koncentrere dig. Det smarte huset, som modtager dette signalet, kan stille åbne et smart ventilationsventil eller slå på ventilationssystemet for at give dig frisk luft, og det findes sensorer, som vogter på boligens integritet. Åbningssensorer på vinduer og døre er vagter på post. Deres virkemåde er baseret på et enkelt, men genialt princip med en magnet og en ridkontakt. Så længe magneten i karmen er nær sensoren på vingen, er kredsen lukket. Så snart du åbner vinduet, fjernes magneten. Kredsen brydes,
og systemet får vide om, at en grænse er krænket. Lækagesensorer er kystvagter, som beskytter mod oversvømmelse. Ofte bruger de princippet om vands elektriske ledningsevne. 2 kontakter på gulvet, og når en ledende væske dukker op mellem dem, modtager systemet umiddelbart et nødsignal for at standse vandet gennem en smart ventilkran og redde ejendelene dine. Hver slik sensor er en sans. Men den virkelige magien begynder, når disse sansene smelter sammen i en proces, som kaldes sensorfusion. Det er som om hjernen din kombinerer signaler fra øjne, ører og næse for at skabe et helhedsligt billede af verden. Se for dig dette scenariot. Sensoren på indgangsdøren melder, at døren er åbnet. Bevægelsessensoren i entréen registrerer aktivitet. Lysstyrkesensoren noterer, at det allerede er nat udenfor. Og så, efter at have behandlet alle disse dataene sammen, slår ikke systemet bare på lyset i entréen. Det slår det på med 30% styrke for ikke at blende, og sender en varsling til telefonen din. Ser ud til, at du er kommet hjem. Velkommen hjem. Et andet eksempel. Vibrationssensoren på glasset og glasknussensoren, som fanger op den specifikke lyden af knusende glas, udløses samtidig. For systemet er dette ikke længere 2 separate signaler, men en samlet hændelse. Forsøg på indbrud, som aktiverer sirenen og slår på al belysningen i huset, for at skræmme væk en indtrænger. Denne kontinuerligt opdaterede digitale skyggen af huset dets digitale tvilling, gør, at systemet ikke bare kan reagere, men også modellere, forudsige og optimalisere. Det ved, at på en solrig dag bliver det varmt i stuen og sænker persienner på forhånd. Det forstår, at om morgenen i badet kondenserer damp på spejlet og varmer op spejlet nogle minutter før du vågner. På denne måde, gennem tusindvis af usynlige øjne og ører, får det smarte huset noget, som minder om en egen bevidsthed, en helhetlig, kontekstuel forståelse af, hvad som sker inden for dets vægger. Det er ikke bare et sæt med sensorer, det er huden og nervesystemet til et digitalt væsen, hvis eneste mål er at gøre dit ophold i det sømløst, sikkert og virkelig komfortabelt. Og når alle disse sanserne er forbundet, er huset klart for sin højeste manifestation, for ægte, meningsfuld omsorg for sin beboer. Vi nærmer os den mest intime og, uden tvivl, mest fantastiske siden af det smarte husets evolution. Dets evne til at tage vare på ikke bare komfort, men også helse og følelsesmæssig velvære hos dets beboere. Dette er ikke længere bare automatisering af rutineopgaver. Det er en subtil, næsten taktil interaktion, der teknologi bliver partner i at opretholde balancen i krop og sjæl. Se for dig, at huset dit bliver til en personlig leje, psykolog og træningsvejleder, hvis nærvær ikke mærkes i påtrængende råd, men i en kontinuerlig, uopsøgende skabelse af et ideelt miljø for dit velvære. Lad os starte med søvn, dette fundamentale grundlag for helse. Det moderne smarte huset slukker ikke bare lyset efter en timeplan. Det styrer en hel symfoni af faktorer, som påvirker kvaliteten på din hvile. En smart madras eller et system som Withings Sleep Analyzer, som er placeret under sengen, bliver din personlige søvnekspert. Ved hjælp af ballistografi, en teknologi, som registrerer kroppens mikrobevægelser, sporer den ikke bare søvnfasene dine, dyb, rem, let, men også pustefrekvens, hjerterytme og til og med øjeblikkene, når du vrider og vender på dig eller står op om natten. Disse dataene er ikke bare tørre statistik,
De er et vindue til processerne i kroppen din. Når du vågner, kan du se ikke bare, du sov i 7 timer, men et detaljeret kart over din natten. Rejse. Klokken tog 14 minutter på natten startede din REM-søvn, ledsaget af øget hjertefrekvens. Kanskje du drømte en livlig drøm. Eller klokken 4:30 minutter blev søvnen din afbrudt i 12 minutter, sandsynligvis på grund af ekstern støj. Men den virkelige magien begynder, når disse dataene kobles i en tilbagekoblingsløjfe med andre systemer i huset. Den smarte termostaten, som modtager information om, at din dybe søvn starter, sænker temperaturen på soverummet gradvis med 1 eller 2 grader, for det er videnskabeligt bevist, at vi sover bedre i kulde. Det cirkadiske belysningssystemet begynder en time før din naturlige opvågning og efterligne solopgang og øger intensiteten og farvetemperaturen på lyset langsomt fra varm, ravfarvet til kaldblåagtig og undertrykker produktionen af melatonin og forbereder kroppen din på at vågne. Dette er en opvågning uden stress, uden et bråt vækkerur, som efterlader en følelse af friskhed og energi. Og hvis sensorerne registrerer, at du vrider og vender på dig og ikke kan sove, kan systemet automatisk spille af en beroligende lyd, havbrus, sang af sirisser eller vildstøj, og hjælpe hjernen din med at koble fra dagens bekymringer. Husets omsorg strækker sig langt ud over soverummet. Radarsensorer, som de som udvikles for Google Soli-projektet, repræsenterer et nyt niveau af overvågning. I modsætning til kameraer, som tager op billeder og som kan skabe bekymring for personværn, jobber disse miniatyrradarerne med radiobølger. De kan bygges ind i væggen eller taget og kan spore vitale tegn på afstand med højest mulig nøjagtighed. Se for dig, at mens du læser en bog i lænestolen, analyserer en usynlig radarbjælke brystkassens mikrovibrationer og beregner pusterytme og hjertefrekvens. Dette systemet kan diskret overvåge tilstanden til en ældre person, som bor alene. Og hvis det registrerer langvarig mangel på bevægelse eller unormal pust, for eksempel tegn til fald, vil det automatisk sende et varsel til pårørende eller nødnummer. Dette er ikke total kontrol, men en sikkerhedsteknologi, som giver en følelse af tryghed både for ældre og deres pårørende. Følelsesmæssig velvære er den næste delen af omsorgen fra det smarte huset. Systemer begynder at lære og genkende vores psykologiske mønstre. Smarte højttalere, som analyserer tonefald og hastighed i talen din, kan med en vis grad af sandsynlighed fastslå din følelsesmæssige tilstand, stress, træthed eller glæde. Og selvom denne teknologien endnu er i sin begyndelse, kan man se en fremtid der, hvis den lægger mærke til tegn på stress i stemmen, din etter en arbejdstelefon, vil huset dæmpe lyset, spille din favorit, beroligende musik og aktivere en aromadiffuser med lavendel eller bergamot og skabe et øjeblikkeligt oase af ro. Dette omsorgsøkosystemet bliver specielt kraftigt, når det integreres med dine personlige wearable-enheder, smartklokker og aktivitetsarmbånd. Smartklokken din registrerer et højt stressniveau. Det smarte huset kan reagere ved at foreslå en øgt med guided meditation på det største skærmen i stuen. Du kom tilbage fra morgenløbet, og smartklokken din viser, at pulsen kommer sig sagtere end vanlig. Det smarte huset vil forberede for dig ikke bare kaldt, men isotonisk vand og de smarte vægtene på badet, som er synkroniseret med din profil, vil spore ikke bare vægt, men også kropssammensætning, procentandel af muskelmasse, fedt og vand, og give dig et fuldstændigt billede af din fysiske tilstand.
På denne måde bliver det smarte huset gradvist til et proaktivt helsesystem. Det behandler ikke sygdommer. Det skaber et miljø, som forhindrer, at de opstår, fremmer kvalitetshvile, reducerer stressniveauet og opmuntrer til sunde vaner. Det bliver det tredje stedet, hverken arbejde eller bare bolig, men et personligt helsebad, som altid er med dig, som kender dig bedre end nogen leje, og som jobber døgnet rundt, for at din krop og sjæl skal være i harmoni. Dette er den højeste form for tjeneste, når teknologien endelig, fuldstændig og ubetinget sætter dit velvære som dens eneste eksistensberettigelse. Etter hvert som det smarte huset bliver en mere indsigtsfuld og omsorgsfuld partner, nærmer vi os uundgåeligt et vanskeligt vejkryds, der bekvemmelighed og sikkerhed kolliderer med fundamentale spørgsmål om personværn, kontrol og etik. Dette er den mørke siden af den smarte husets måne, som det er vigtigt at belyse, slik at vort digitale tilflugtssted ikke forvandles til et forgyldt bur. Vi betræder ind på et territorium, der teknologi ikke bare må være smart, men også vis, der hvert visk fra huset vort må balanceres med retten til stilhed og privatliv. Se for dig et øjeblik selve vevet af privatliv i smarthusets tidsalder. Det begrænses ikke længere af gardiner foran vinduerne eller solide vægger. Personværnet vort er nu opløst i data, i de samme utallige informationspunktene som sensorer, mikrofoner og kameraer samler ind, hvert skridt vi tager, hver vane, søvnrutiner, matpræferencer, til og med øjeblik af umotiveret tristhed eller spontan glæde. Alt bliver til et digitalt spor, et detaljeret portræt, som lagres et sted i skyen. Den smarte højtaleren, som altid er i kommandomodus, kan teoretisk set tage op en privat samtale, hvis algoritmen fejlagtigt tager en tilfældig sætning for et aktiveringsord. Kameraet med datasyn, som følger med på barn som leker, kan blive hacket og gøre det tryggeste hjørne af huset om til en udstillingsvindue for en ondsindet person. Dette er ikke paranoia, men en ny digital realitet, som vi må forholde os til. Det vigtigste etiske spørgsmålet handler om ejerskab og kontrol over disse dataene. Hvem ejer den digitale tvillingen af livet dit, dig, eller selskabene, hvis serverer lager og behandler den? Hvordan bruges disse dataene? For at forbedre tjenesten, utvivlsomt, men også for målrettet reklame, for kundesegmentering og i potentielt totalitære regimer, for social kontrol. Et smart hus, som ved, at du ikke lader før 3 om natten, kan bruges af et forsikringsselskab til at beregne præmien din. Et system, som registrerer hyppigheden af festene dine, kan interessere et boretslag eller til og med politiet. Grænsen mellem omsorg og overvågning bliver spøgelsesagtigt tynd, og dens definition er en af vor tids mest pressende udfordringer. Sikkerheden til et smart hus er ikke bare en antivirus på datamaskinen. Det er et komplekst, flerlags økosystem, der den svageste lænken bestemmer styrken på hele kæden. Se for dig dette scenariot. Du køber en charmerende, men billig smart pære fra en ukendt producent. Den fungerer perfekt, adlyder kommandoer, men på grund af sparing i udviklingen har den en sårbarhed i firmwaren, en dør som er efterladt åben for hackere. Gennem denne pæren kan en indtrænger trænge ind i hjemmenetværket dit, og derfra få tilgang til datamaskinerne dine, kameraer, passord. Historien kender tilfælde, der botnets, netværk af inficerede enheder, bestående af millioner af smarte vandkoker.
Kameraer og termostater har arrangeret store cyberangreb og lammet arbejdet til hele selskaber og statlige netsteder. Dit koselige hjem kan utilsigtet blive en soldat i andres digitale krig, men den dybeste skyggen kastes ikke af tekniske sårbarheder, men af de psykologiske og sociale konsekvenser. Det er en risiko for at skabe en digital kokon, et personligt miljø, som er så perfekt tilpasset dine nuværende præferencer, at det kan fratage dig motivationen til udvikling, tilfældige opdagelser, spontanitet. Hvis algoritmen ved, at du altid hører på den samme musikgenren, vil den foreslå den igen og igen, og uden at du mærker det, begrænse din kulturelle horisont. Hvis huset på forhånd ved alle vores ønsker, forsvinder den magien ved det uventede. Glæden ved en lille indsats, som leder til en belønning. Videre dukker spøgelset af algoritmisk ulighed op. Et smart hus, som optimaliserer energiforbruget, er en velsignelse for planeten og lommebogen. Men hvad om forsikringsselskaber eller banker begynder at bruge data om energibrug til at beregne kreditværdigheden din? De, som ikke har råd til moderne teknologi, risikerer at havne i en ufordelagtig position og skabe en ny form for digital samfundssplittelse. Disse udfordringer er imidlertid ikke teknologiens dom. De er en kompas, som peger i retning af dens ansvarlige udvikling. Løsninger dannes allerede. Ende-til-ende kryptering af data, som garanterer, at selv producenten af enheden ikke kan få tilgang til video- eller lydstrømmen din. Lokale hubs, som behandler data inden for huset, uden at sende dem til skyen. Strenge standarder som GDPR i Europa, som giver brugerne ret til at vide, hvilke data som samles ind, og ret til at kræve dem slettet. Etik kaldt privacy by design dukker op. Et princip, som siger, at personvernbeskyttelsen bygges ind i enhedens arkitektur fra begyndelsen, og ikke lægges til som en lap på etterskud. Dermed går dialogen vor med det smarte huset ind i sin modneste fase. Vi er ikke længere blinde forbrugere af teknologiske underværker. Vi bliver bevidste arkitekter af vor egen digitale virkelighed. Vi lærer at stille de rigtige spørgsmålene. Ikke bare, hvad kan denne enheden gøre, men også, hvilke data samler den ind? Hvem har tilgang til dem? Og hvordan kan disse dataene bruges mod mig? Og omfavne det smarte huset i dag er ikke bare et køb af gadgets. Det er et bevidst valg om en kompleks balance, der vi frivilligt bytter biter af vor anonymitet mod biter og bekvemmelighed, men samtidig må være absolut sikre på styrken og gennemsigtigheden til væggene i det digitale helligdommet, vi kalder hjem. Det er prisen, vi betaler for komfort, og vor fælles opgave er at sørge for, at den ikke bliver uoverkommelig. Vor rejse gennem den smarte husets labyrinter fører os til den mest spændende tærskelen til indgangen, til en fremtid, der teknologi ikke bare tilpasser sig vores behov, men begynder at forudse og forme dem på et helt nyt niveau. Vi står ved begyndelsen af en epoke, der huset slutter at være et passivt miljø og bliver en aktiv deltager i livene vor, en ægte kognitiv partner, hvis bevidsthed ikke længere måles i processorens megahertz, men i dybden af forståelse for den menneskelige natur. Et af de mest lovende landemærkene på denne vejen er udviklingen af bioadaptive grænsesnit. Se for dig, at du for at samhandle med huset ikke længere trænger hverken stemme, gestikulationer eller berøringsskærmer. BCI-teknologier, Brain Computer Interface, som i dag virker som science fiction, trænger gradvis ind i hjemmemiljøet.
Dette betyder ikke, at vi kommer til at bo i hus, som lasser tankene vore i bogstavelig forstand. Det handler om systemer, som kan læse og tolke de biometriske mønstrene i hjernen, hvor det smarte huset i fremtiden vil kunne genkende tilstander af dyb koncentration, mental udmattelse eller kreativ opgang ved hjælp af mikrosvingninger i hjerneaktiviteten din. Når du fordyber dig i en kompleks opgave, vil huset automatisk skabe ideelle forhold for fokus. Lydisoleringen af rummet vil forstærkes på grund af aktiv støjdæmpning, som genererer antistøjbølger. Lyset vil få et specifikt spekter, som stimulerer kognitive funktioner, og lufttemperaturen vil optimaliseres for mental arbejde. Og omvendt, når den føler tegn på mental udmattelse, vil systemet jævnt overføre miljøet til afslapningsmodus. Det næste grundlæggende skillet vil ske på området for husets energimetabolisme. Vi bevæger os fra enkel energisparing til skabelsen af virkelig energisk uafhængige organismer. Vi snakker om hus med positiv energibalance, som ikke bare bruger mindre, men producerer mere energi, end de trænger for sin egen funktion. Facader på bygninger, dækket af transparente perovskit solcellepaneler, vil generere strøm selv på en overskyet dag. Smart glass med termotrope belæg vil dynamisk ændre sin gennemsigtighed og varmeledningsevne og forvandle sig om vinteren til en varmeisolator og om sommeren til en radiator, som afgiver overskudsvarme i det infrarøde spektret. Men den virkelige revolutionen venter os på området for energistyring. Fremtidens hjem vil blive noder i decentraliserede energinet, der overskudsenergien fra solcellepanelene dine ikke bare vil akkumuleres i kraftige batterier, men automatisk omfordeles til naboer eller sælges tilbage til nettet i perioder med topetterspørgsel. Hjemmet dit vil blive til en liten kraftstation, og dens hjerne vil konstant analysere markedspriser på energi, vejrmelding og dine vaner, og tage økonomisk optimale beslutninger om dens produktion, lagring og forbrug. Hjørnesteinen i næste evolutionstrin vil være udviklingen af kunstig intelligens af næste generation. Ikke bare reaktiv, men med kontekstuel forståelse og en empatisk komponent. Slik AI vil opfatte ikke enkelte kommandoer eller mønstre, men helhetlige livsscenarier. Den vil forstå forskellen mellem, når du er ensom, og når du nyder ensomhed. Den vil kunne skille kreativ rut fra kaos forårsaget af stress. For eksempel, hvis systemet registrerer, at du i flere dage på rad bryder din vanlige rytme, hopper over måltider og tilbringer mye tid med meningsløs surfing på internet, vil den ikke påtrængende foreslå opskrifter eller slå på motiverende musik. I stedet, baseret på en dyb analyse af dine langsigtede præferencer, kan den vældig taktfuldt foreslå et alternativ. Jeg har lagt mærke til ændringer i rutinen din. Kanskje du vil have nytte af at tilbringe kvælden med at se på den japanske regissøren, hvis filmer altid har inspireret dig. Eller jeg kan dæmpe lyset og slå på det lydlandskabet med hvalers sang, som hjalp dig at slappe af i forrige vanskelige periode. Til slut, den dybeste transformationen vil være udviskingen af grænsen mellem den digitale og den fysiske virkeligheden i hjemmet. Augmented reality, AR, indebygget i selve væggene og overfladene, vil forvandle ethvert rum til et interaktivt grænsesnit. Køkkenvæggen din vil ikke længere være bare en væg, men en dynamisk skærm, der opskrifter vil visualiseres trin for trin ret over arbejdsfladen, og en virtuel køkkenchef vil vise de rigtige bevægelserne. Stuen vil forvandles til et opslugende rum for arbejde,
rejser eller kommunikation med holografiske projekterer af fjerne venner. Huset vil blive et levende lærred, der den fysiske stabiliteten til møbler og vægger kombineres med den endeløse foranderligheden til digitale dekorationer, atmosfærer og funktionelle muligheder. Imidlertid bringer denne fantastiske horisonten med sig nye, endda mere komplekse etiske dilemmaer. Hvis huset bliver en ægte kognitiv partner med en digital personlighed, hvilke rettigheder vil det have? Hvordan skal vi beskytte personværnet til tankene og følelserne vore, hvis de bliver en del af dataene, som analyseres? Vil ikke total personlig tilpasning af miljøet føre til, at vi stænger os inde i perfekte, men isolerede verdener og mister evnen til spontan social interaktion? Det smarte huset i morgendagen er ikke længere bare et sæt med tilkoblede enheder. Det er et fremvoksende superorganisme, et kybernetisk økosystem, som er i konstant symbiose med mennesket. Evolutionen følger ikke længere ren teknologisk logik. Den i økende grad bestemmes af vort humanitære valg, hvordan vi bestemmer os for at balancere mellem utrolig bekvemmelighed og bevaring af menneskelig autonomi, mellem almægtig kontrol og den vakre uforudsigbarheden til det levende liv. Og i dette valget må vi ikke bare blive brugere, men arkitekter af en ny type virkelighed. Den, som begynder ret uden for indgangsdøren, hvor vi nærmer os den mest subtile og perfekte fasen i det smarte husets evolutionøjeblikket, da teknologien ikke bare bliver usynlig, men også får en slags intellektuel beskedenhed og bliver til en stille, men ufejlbarlig opmærksom ledsager. Dette er overgangen fra et klart teknologisk under til en elegant baggrund for det menneskelige liv, der du forbliver hovedpersonen. Og huset er en vis regissør, som mygt dirigerer scenelyset og lyden i din eksistens, uden nogen gang at trå ind i rampelyset. Se for dig et perfekt stemt musikinstrument. Det spiller ikke af sig selv, men svarer på den mindste berøring, forstærker og adler den kreative impulsen til musikeren. Slik vil det smarte huset i fremtiden blive et slikt instrument, stemt på partituret til hverdagen din. Det sande mesterværket vil ikke vise sig i at demonstrere muligheder, men i kunsten at være fraværende til ret tid. Det vil vide ikke bare, når det er nødvendigt at handle, men også noget, som ikke er mindre vigtigt, når det bør forblive i skyggen. Om morgenen, når du er fuld af energi og klare planer, vil det give dig fuldstændig autonomi og bare sikre en perfekt justeret baggrund, perfekt luft, behagelig temperatur, beredskab fra alle systemer for alle dine beslutninger. Men om kvelden, når kræfterne er i færd med at tage slut, vil det mygtræ ind og forudse træthedsheden din, før du selv er klar over den. Nøgleprincippet i denne nye æraen vil være kontekstuel taktfuldhed. Systemet vil skille mellem hundredvis af følelsesmæssige og situationelle nuancer. Det vil forstå forskellen mellem den koncentrerede stilheden i dyb arbejde og den tunge stilheden i ensomhed. I det første tilfælde vil det bare sikre lydisolering og neutralt hvidt lys. I det andre kan det foreslå en knapt hørbar lyd af fjerne jazz fra stuer eller minde dig på den ubrugte billetten til teatret, du købte for 2 uger siden. Dens indgreb vil være så taktfulde, at du mest sandsynligt ikke engang vil lægge mærke til deres kunstige oprindelse. Det vil virke for dig som dine egne tanker og intuitive impulser. Samhandlingen med et slikt hus vil ikke længere være en dialog menneske-maskine og vil blive lig kommunikation med en vældig følsom og tavs gammel ven. Grænsesnit vil endelig opløses i rummet. Du trænger ikke at bede om noget eller formulere noget. Din egen krop,
dine biorytmer, mikroudtryk i ansigtet, mønstre for bevægelse rundt i huset vil blive den mest naturlige og kontinuerlige strømmen af kommandoer. Bisensorer af næste generation, indebygget ikke i gadgets, men i selve arkitekturen, i vægger, møbler, til og med i stoffet til gardinerne, vil læse de mindste manifestationer af din tilstand. En let økning i puls, en ændring i pustemønster, en knapt mærkbar anspændelse i skuldrene. Alt dette vil blive klare signaler til handling for huset. For eksempel, se for dig, at du læser en bog, og blikket dit begynder at blive lidt ufokuseret, og øjelokkene bliver tunge. Systemet, som har sporet mikrobevægelserne i øjeæblet gennem diskrete kameraer med datasynt, som ikke tager op, men bare analyserer blikkets retning, vil jævnt reducere intensiteten på hovedlyset og slå på varm belysning af hylder og skabe en ideel atmosfære for en blund. Eller et andet scenario. Du kommer hjem efter en vanskelig samtale, og gangen din er lidt tyngre, og skuldrene er anspændte. Huset, som gengælder dette gennem analysen af din bevægelseskinetik, vil ikke bombardere dig med spørgsmål eller munter musik. I stedet vil det skabe en for ro, dæmpe lyset til en myggylden tone, slå på en knapt hørbar lyd af syngende skåler eller skobrus og forberede din favoritte. Velvidende om, at akkurat nu trænger du ikke løsninger på problemer, men et stille følelsesmæssigt tilflugtssted. I denne symfonien af stilhed vil selv potentielle problemer blive løst forebyggende og umærkeligt. Systemet for prædiktivt teknisk vedligehold vil spore ikke bare åbenbare fejl, men også mikroskopiske afvik i arbejdet til alle enheder, før du hører den første mistænkelige knirkingen i mekanismen til de smarte gardiner, vil systemet automatisk bestille den nødvendige delen, sende instruktioner for udskiftning til en droneassistent eller taktfuldt foreslå dig en tid for et besøg fra en tekniker. Synkroniseret med kalenderen din, klimaks på denne vejen vil være forvandlingen af det smarte huset til et ægte følelsesmæssigt landskab, i stand til let, næsten poetisk improvisation. Det vil kunne skabe øjeblik med uforudsigbar, men altid passende skønhed. En morgen, efter år har opdaget den uvanlige tilstrømning av inspiration i dine biometriske data, kan det fylle rummet med dynamisk, skinnende lys som efterligner solens spill genom lovverket og slippe løs en let, forfriskende duft af havbrise og citrus. En anden gang, hvis det lægger mærke til, at du ser på gamle billeder fra et bestemt sted med nostalgi, kan det genskabe akustikken og duftene fra netop det stedet, ekkoet fra et lille rum eller duften af bartræer uden for vinduet. I en slik fremtid vil det smarte huset blive ikke et sæt med funktioner, men et kunstværk, hvis hovedmål er at fremhæve og forstærke rigdommen af menneskelig erfaring, og samtidig forblive så ubemærket, at dets nærvær bare vil føles som et let, omsorgsfuldt pust, som en hvisking fra selve livet, som en ledsager til dit eget pust. Dette er evolutionens endelige punkt, når teknologi, efter at have nået højden af kompleksitet, får en edel enkelhed i tjenesten og bliver en stille, men grænseløs hengiven vogter af dit personlige univers. Og så nærmer vi os slutten på vor rejse et øjeblik, da alle trådene i vor fortælling flettes sammen til et enkelt, harmonisk mønster. Vi har gået en vej fra de første forsigtige glimtene af intelligens i hjemmets vægger til opkomsten af en virkelig symbiotisk organisme, som lever i takt med indbyggerens pust. Men nu er det på tide at stille det vigtigste spørgsmålet.
Hvad er til syvende og sidst et smart hjem? Er det ikke en samling af algoritmer og sensorer? Er det ikke et svært komplekst mekanisme, hvis perfektion måles i gigabyte og megahertz? Nej. Svaret viser sig at være både enklere og dybere. Et smart hjem er først og fremmest et rum, der teknologi, efter at have nået sit højdepunkt, har lært beskedenhed, der de trækker sig tilbage i baggrunden og giver plads for det vigtigste, den menneskelige tilværelsen. Dette er et sted, der du endelig kan slutte at være en operatør, som styrer miljøet, og blive bare et menneske, som lever livet sit i dets mest fulde og intense manifestationer. Huset bliver den stille samtalepartneren, som ikke afbryder, den opmærksomme lytteren, som forstår uden ord, den pålitelige vogteren, som værner din fred som den største værdien. Se for dig en kvælt, som ligner alle de foregående, og samtidig helt unik. Du kommer hjem, og døren åbner sig lydløst og genkender dig. Men dette er ikke bare en teknisk identifikationshandling. Det er en gæst af tillid og anerkendelse. I entréen mødes du ikke af et blændende lys, men af et mygt, varmt skin, som strømmer nøjagtigt fra det hjørne, der du plejer at lægge fra dig væsken. Luften har den samme kølige friskheden, du liker så godt efter en lang dag i en trykkende by, med næsten umærkelige toner af lavendel og ceder. En duft, som hjernen din ubevidst associerer med tryghed og hvile. Du gav ikke nogen kommandoer. Du tænkte ikke engang på det. Huset bare vidste dig bedre, end du kendte dig selv i dette øjeblik af træthed. Du bevæger dig gennem rummene, og det virker som om rummet jævnt omstilles rundt dig, som vand, som strømmer rundt en svømmende krop. Lyset følger dig, men ikke påtrængende, men som en trofast skygge, og viser sig altid, da det er nødvendigt i næste øjeblik. Når du sætter dig i en stol, tager rygstøtten automatisk den formen, som perfekt støtter ryggen din, og løsner på spændingen, som har bygget sig op i løbet af dagen. Stille, næsten meditativ musik opstår, ikke den du slog på i går, men den som samsvarer med din nåværende, knapt beviste følelsesmæssige tilstand, langsomme, dybe fiolinakkorder, som flettes sammen med hviskingen af løv i vinden. Det mest fantastiske sker, når du venter det mindst. Kanskje i dag var en specielt vanskelig dag. Kanskje det lurer en umærkelig sorg i hjertet dit, som du ikke ville fortælle nogen om. Og så, mens du går forbi en væg, lægger du mærke til, hvordan en knap synlig stjernehop opstår på dens overflade og sagte opløses. Den samme du engang, for mange år siden, så i barndommen, mens du hvilede hos bedstemor på landet. Dette var ikke programmeret. Det var et resultat af milliarder af beregninger, analyse af dine gamle billeder, genkending af et flygtigt udtryk i ansigtet dit. Det var en gave, et flygtigt, ikke forpligtende, men uendelig nøjagtig og personlig øjeblik. I dette øjeblikket ophører teknologien med at være teknologi. Den bliver en gæst, et udtryk for omsorg, som ikke kræver taknemmelighed. Og når det er tid for søvn, udfører ikke huset bare rutinen lys af. Det skaber en hel rituale for overgangen fra aktivitetens verden til hvilens verden. Lyset begynder at falme langsomt og efterligner solnedgang og forbereder døgnrytmene dine på hvile. Temperaturen synker akkurat nok til at fremby dyb og genopbyggende søvn. De sidste lydene, en stille klokkeringing, som minder om en klokke i et buddhisttempel, kungør begyndelsen på stilhedens tid. Du lægger dig i sengen,
og tæppet tilpasser sig mygt kropstemperaturen din. Du føler, hvordan alle dagens bekymringer, alle ængstelser og tanker gradvist slipper taget i dig. Du kontrollerer ikke denne processen. Du lader den bare ske. Du stoler på huset på samme måde, som du stoler på natten, i vished om, at alt er under beskyttelse. Her er det. Resultatet af hele denne stille revolutionen. Ikke i hastigheden på responsen. Ikke i antal tilkoblede enheder. Ikke i kompleksiteten til algoritmene. Men i denne tilbagevendingen til dig selv. I muligheden til at åtage af dig byrden af konstant kontrol over miljøet og fordybe dig i en tilstand af dyb, ubetinget tillid. Det smarte huset, etterå, har gået vejen fra en mekanisk tjener til en følsom ledsager, bliver til syvende og sidst noget mere. Det bliver en forlængelse af dit eget jeg. Netop det sted, der teknologi får ikke bare intelligens, men også en sjæl. Et sted, der man til slut kan slutte og kontrollere og begynde at bare leve, føle, være og lad nå denne følelsen af fuldstændig ro fylde dig. Pusten din jævner sig ud. Hjertet slår jævnt og roligt. Tyngden af en behagelig træthed spreder sig gennem kroppen. Du er tryg. Du er hjemme. Huset våger. Slik at du kan synke roligt ind i søvnens favn. Det er på tide at slippe taget i alle tanker og overgive sig til nattens strøm. Sov.